Så langt så godt. Surfboard til surfbreak. 3 bagerste er vasket. Mangler i gear. Og det er rimelig til at have med. Og så tror jeg, det bliver i overmorgen. Alt efter vejret. Jeg sparker det her malerprojekt i gang. Så bliver det fedt. Jeg håber på, at vinden den lige var faldet lidt i dag. Det blæste okay i går, da jeg lagde de der grundfarver. Men nej, der er for meget vind til at male. Så jeg slæver dorsen omkring den side af en kæmpe hyggenhæk der. Der er læg, så kan jeg komme.